Forvaltningen kan naturligvis få materiale til brug for administrative gøremål fra paragraf 7-arkivet, og det første sted, man starter, det er på arkivets hjemmeside, hvor man går ind under menupunktet Søge og Registrere. Når man kommer derind, så scroller man lidt ned, indtil man kommer til det punkt, der hedder Bestilling af arkivaler til administrativ brug. Det klikker man så på. Og herinde er der en lille vejledning, men der er også et link, der gør, at man kan komme hen til bestillingsformularen. Og det klikker jeg lige på. Sådan. Så er der en beskrivelse af selve udlånsproceduren, hvordan man, hvor lang tid man kan forvente, at der går, og hvordan man får afleveret sine arkivalier igen. Og så skal man ind til det, drejer sig om, det er, at man går ned og til et rude her med låneoplysninger. Der skriver man så sit navn. Jeg kunne for eksempel skrive således. Og så udfylder jeg mit telefonnummer. Og så endelig så skriver jeg min e-mailadresse, hvis jeg skal huske den. Således. Og så angiver man, hvornår man skal anvende materialet, og det kan jo være, når man skal bruge meget, meget hurtigt, så vil vi da forsøge at gøre det så hurtigt, som det kan lade sig gøre. Man angiver om, hvilken gammel kommune materialet stammer fra. Det kunne være, hvis det er Thisted, så skriver man ny Thisted Kommune, så skriver man bare Thisted her. Hvis der er en sagsidentifikation på CPR-nummer, skriver man det her. Hvis man kender journalnummer i emnet, så kender man det her. Og så skriver man ellers, hvad det drejer sig om. Og man angiver så præcis som muligt, eventuelt efter man har søgt i arkivet, hvad det handler om. Og til sidst så skriver man nogle yderligere bemærkninger, hvis der er nogen der. Og endelig så sender man formularen, og så får man en kvittering for, at man har sendt den, og så kan man vende tilbage til det. Så vil vi tage os af bestillingen så hurtigt som overhovedet muligt.